Ja, men jeg vil gerne have lov at byde velkommen til denne festdag, som jeg synes det er. At vi kan stå her på denne smukke efterårsdag og tage det symboliske første spadestik. Det har vi ventet på i ganske lang tid, men nu er dagen opbrændt, og det tror jeg, vi er rigtig mange, der er glade for. Jeg kan supplerende fortælle, at her i uge 43, der kører entreprenørmaskinerne i gang, og i uge 44, der går det så for alvor i gang. Og i slutningen af 2012, der skulle vi gerne kunne se og nyde det færdige resultat. Men inden vi nu stikker spaden i jorden, så er vi nogle få stykker, der gerne lige vil sige et par ord i den her festlige anledning. Og den første, der står på talerlisten, det er direktør Hans Peter Sveltner fra vores samarbejdspartner fra Realdania. Værsgo, Hans Peter. Tak. Ja, det er en stor dag i dag. Jeg har set frem til dagen, og det er ikke kun undertegnet, der har det. Det har vi alle sammen i Realdania. Og når vi har det, så er det fordi, vi synes, det er et helt fantastisk projekt, vi skal i gang med her på Ribe Domkirkeplads. Det er et af de flotteste projekter, man overhovedet kan forestille sig, synes jeg. I Realdania arbejder vi i øjeblikket på 540 projekter forskellige steder i Danmark. Og det her projekt er imellem mine top 5 i hvert fald, for de projekter, jeg glæder mig allermest til at se færdige. Og når det er det, så er det fordi, det er et helt fantastisk smukt projekt, vi skal realisere her. Det er et projekt, som passer sig ind i forhold til den historiske kontekst i Ribe. Det er et projekt, som respekterer domkirken, giver domkirken sin værdighed tilbage igen. Det er et projekt, som får domkirken frem i lyset. Det er et projekt, som binder byen sammen med de flotte nye belægninger. Og det er et projekt, som skaber rum for, at byens borgere de kan have et aktivt byrumsliv her lige midt i Ribe. Så jeg synes simpelthen, det er et fantastisk smukt projekt. Det er en perle fra Torben Schönherr, som står et af de steder og gemmer sig her bag ved mig, som i mine øjne har lavet et af de smukkeste pladsprojekter, vi har set i mange år i Danmark. Det vil jeg gerne sige. Det er et projekt, som omdanner pladsen, forstået på den måde, den i dag ligger domkirken nærmest nede i et hul. Og nogle onde tunger, de kalder det nærmest en elefantgrav, som kirken står nede i. Det, der kommer til at ske fremadrettet, det er, at pladsen bliver lavet som sådan en blød skålform, hvor så kirken kommer til at stå nede i en skål og ikke nede i en grav. Så det bliver fantastisk smukt. Et andet meget smukt træk ved projektet, synes vi, det er, at Torben Schönherr trækker belægningerne inden fra kirkerummet. De meget store granitsten, der ligger inde i kirkerummet, bliver trukket ud sådan en ramme omkring kirken og går så over i en brostensbelægning længere væk. Sådan den belægning, man har inde i kirken, faktisk også kommer ud på pladsen her omkring, hvor vi står. Så der kommer nogle træk ind i den her plads, som simpelthen vi ikke har set andre steder, hverken i kongeriget eller uden for kongeriget. Så vi ser virkelig frem til at fortsætte vores glimrende samarbejde med Esbjerg Kommune. Faktisk opstarte helt tilbage, dengang det hed Ribe Kommune her på stedet. Så det har været et projekt, der har været langt undervejs. Men i forhold til kirkens historie er det jo en lille bitte tidsdimension, vi snakker om. Og vi ser så frem til at stå her igen om godt et års tid og se den færdige nye plads. Tak for ordet. Tak skal du have, Hans Peter. Tak for det. Og så vil jeg gerne give ord til formand for menighedsrådet, Tage Rosenstand. Værsgo, Tage. Ja, disse spadestik bliver et længe næret ønske om en ændring af pladsen rundt om domkirken påbegyndt og inden for 14 måneder realiseret. I perioden fra ca. 1100 og frem til 1700-årene voksede domkirkens nære omgivelser i højden. Herefter stivnede niveauet på mellem 1 og 1,5 meter helt op af kirkens mure og stod som sådan frem til slutningen af 1800-årene, hvor der i forbindelse med domkirkens store restaurering blev foretaget den udgravning, som skabte den nuværende såkaldte elefantgrav. Anlægget, som derefter blev lavet omkring domkirken, var skabt til en verden uden biler. I de mange følgende år er der så tænkt på at udforme planer for ændringer af området i takt med tiden. Siden 60'erne er der arbejdet med kirkens omgivelser af blandt andet arkitekt Allan Hausten Mikkelsen i 1995 og af landskabsarkitekterne Jungren Have i 1969 og Mette Fagerskov i 2005. I 2007 blev menighedsrådet enige med Esbjerg Kommune om, at domkirkepladsen er udlagt som umatrikuleret offentligt vejareal og dermed et kommunalt areal. Kommunen er derfor som sådan forvaltningsmyndighed for pladsen. Men menighedsrådet er høringsberettiget for så vidt angår pladsens anvendelse. Med firmaet Torben Schönherrs vinderprojekt bliver domkirken så yderligere fremdraget, så domkirken kommer til at stå med synlig sokkel fra alle synsvinkler.
med det udjævnede niveauspring, begyndende i de tilgrænsende gader og med den spændende mosaik af forskellige størrelser og nuancer i granit, hentet som en idé fra gulvene i domkirken, vil der komme til at fremstå en meget spændende og smuk plads. Og derved får Ribe Domkirke en mere værdig plads, hvor bygningen får sit eget større rum og ikke i fysisk forstand bliver set ned på. De nuværende forhold er blevet beskrevet som et billede på en høne, der ligger på sin rede og ruger på æg. Hønen vil være der fremover, men redefornemmelsen forsvinder. Pladsen vil med omformningen få tilført muligheder for et mere forskelligartet liv og en anden bevægelse end nu, der kan have karakter af en centrifuge. Det liv, som fremover vil blive tilført pladsen, må dog som en selvfølge være afstemt med det, der foregår i Domkirken. Med Kristi Dagblads læseres kåring i 2011 er Ribe Domkirke som Danmarks mest seværdige kirke og pladsens omformning forstærkes interessen for et besøg i Ribe. De kommende trængsler i forbindelse med omformningen af området vil for mange være trælse og hindrende i gamle sædvaner, men det er trods alt til at bære, når det er med det formål, som her tænkes på. En tale mod anfører, at det skal være skidt, for at det kan blive godt, og det bliver det. På menighedsrådets vegne vil jeg sige tak til Realdania og Esbjerg Kommune for gennem det indgåede partnerskab at realisere denne pladsomdannelse. Ja, så vil jeg selv lige sige på også som afslutning på den her officielle del. Jeg vil starte med at sige, at den 11. august sidste år, der var det ved forventningens glæde, at Realdania og Esbjerg Kommune kunne præsentere projektforslaget fra Schönherr som vinderen af arkitektkonkurrencen. Nu er vi så samlet her igen, stort set det samme sted. De indledende øvelser, de er, så må sige, overstået, og foran venter selve etableringen af den nye domkirkeplads. Man kan vel også sige, at forventningen er byttet ud med vidstheden om realiseringen. Det færdige resultat, det glæder vi os selv til at se, og ikke mindst tage i brug. Jeg ved også, at det kommende måneders arbejde vil blive fuldt tæt af byens borgere, og der vil sikkert også blive talt meget om, hvor flot den nye plads den bliver. Men renoveringen af Ribe Domkirkeplads, det handler ikke kun om æstetik, det handler også om værdighed, som Hans Peter Svendler var inde på. I dens nuværende udformning er pladsen ikke en værdig repræsentant, hverken for domkirken eller for byen Ribe. Det uensartede og tilfældige indtryk af pladsen står i skærende kontrast til de forventninger, man har til et besøg her ved Danmarks ældste domkirke. På dette sted forventer man at se en imponerende kirkebygning i passende omgivelser, og her kommer det med værdigheden ind. Som pladsen ser ud og har set ud, så bidrager den ikke positivt til hverken at fremhæve domkirkens arkitektur eller stemningen i Ribe. Charmen i Ribe og byens helt særlige atmosfære skal også føles her på pladsen foran kirken. I dag der virker overgangen mellem gaderne og pladsen meget brat, og stedet mangler simpelthen sammenhængskraft. Det håber vi at få genskabt med den nye plads, som har et mere harmonisk udtryk og som passer ind i omgivelserne. Det er ikke kun domkirken, men det er hele byen og dens mange gæster, som får glæde af den nye plads. Pladsen skal bringes tilbage til byen. Det har været sagt igen og igen gennem denne proces. Bag ordene ligger intentionen om at gøre pladsen til byens naturlige samlingspunkt og skabe et nyt centrum omkring et internationalt kendt vartegn. Samtidig skal det så også være en plads, som følger med tiden og som kan bruges nu, men også af mange generationer fremover. Danmarks ældste domkirke fortjener simpelthen en smuk ramme. Alt skal gå op i en højere enhed her, og det kommer det til, når vi er færdige med renoveringen. Pladsen skal være et sted, hvor man har lyst til at være. Den skal egne sig både til ophold og til aktiviteter. Nogle af de aktiviteter, som traditionelt har hørt hjemme på en så vigtig plads i byen, håber jeg igen vil finde plads hertil. Der vil både være mulighed for at skabe nye og genopleve svundne traditioner, markeder, arrangementer og andre funktioner. Det vil være op til byens borgere at skabe nyt liv på pladsen, så den igen kommer til sin ret. Pladsen skal rumme både storslåede begivenheder, men skal også kunne nydes på en stille spaceretur gennem byen. Vi skaber historie med renoveringen af domkirkepladsen og sætter vores generations fingeraftryk på både byens og kirkens historie. For eftertiden vil det synlige symbol på denne dag være spaden, som nu skal i jorden. Derfor hører denne senere så historiske spade også hjemme her i Ribe. Efter den har været i brug, så vil jeg gerne overrække spaden til Tage Rosenstand, for jeg er sikker på, at Ribe Domsogns menighedsråd vil finde en passende plads til spaden, så den kan matche dens plads i historien.
Nu vil vi så her med et øjeblik stikke spaden i denne jord, som rummer så meget historie, og håbe, at disse spadestik eller de kommende måneders arbejde ikke vil forstyrre gravfreden her på stedet. Selv ikke det færdige resultat vil få tidligere tiders repenser til at vende sig i graven. Det skulle der lige være af glæde over det smukke resultat. Og skulle vi så ikke se, om vi kan se, om der er frost i jorden i dag, det håber jeg ikke, der er. Men jeg derfor vil lade Hans Peter Svend at tage det første spadestik, så kan vi andre komme efter. Okay. Nej, det går jo flot. Nu skal jeg grave lidt for. Ja, det er vi rigtig glade for. Ja, han ser flot. Ja. Hør, de søger folk. Ja. Ja, det er fast arbejde. Så er det vist taget, det er lige med at tage lidt til. Det er den gamle landmand. Det gik meget nemt, vil jeg sige. Sådan. Ja, og så får du æren af at få spaden med her. Og held og lykke med at få stødt på den. Tak. Da det som sagt er en festdag, så vil vi gerne have lov at byde på, ja måske burde det have været et glas varm te, men det bliver nu et glas champagne i stedet for, og det kommer til at foregå over i processionsgangen. Så hvis I vil med derover, så vil vi gerne lige være vært ved sådan et festeglas. Og tak fordi I kom i øvrigt til arrangementet her. Kan vi gå derover?